Vi skal nu høre om, hvorfor der bliver lavet fredsdemonstrationer i både Aarhus og København på lørdag den 19. februar. Jeg får en pressemeddelelse fra Aarhus mod krig og terror, og derfor har jeg ringet til Carsten Andersen for at høre, hvad det er for noget. Jeg forstår, at vi jo laver en demonstration på lørdag, men hvorfor er det nødvendigt, og hvorfor skal vi komme sådan en måske lidt kold februardag her sidst i vinterferien? Ja, jo, det med vejret, det er det desværre ikke herover, men samtidig kan det være nødvendigt at protestere, også selvom det blæser lidt. Det, som har udløst, at vi nu vil protestere, det er, at Mette Frederiksen, hun meldte ud, at nu vil man lave en aftale med USA om mulighed for amerikansk militær, altså tropper og våbendepoter, som kan blive udstationeret i Danmark. Og vi synes jo, at det skader Danmarks sikkerhed, fordi det tydeligt gør, at Danmark bliver et vigtigt bombemål, hvis der bliver krig i Europa. Fordi hvis amerikanerne står her i Danmark og kan lukke udsejlingen fra Østersøen, så er det jo et vigtigt militært skridt i en kommende konflikt. Så det vil sige, at den aftale, den vil give de amerikanerne en stor militær fordel, men det vil ramme danskerne. Det går ud over Danmarks sikkerhed, fordi så er det helt sikkert, at vi bliver et bombemål. Og vi synes jo, at regeringen, de skal varetage først og fremmest danskernes sikkerhedsinteresser, og ikke som nu først og fremmest støtte USA og fremme deres sikkerhedsinteresser. Det er da meget bekymret over at høre, fordi jeg har læst i Jyllandsposten, at vores borgmester her i Frederikshavn, hun byder amerikansk base på flådestationen velkommen. Det vil fremme erhvervsudviklingen, skulle hun have sagt. Så jeg kan huske tilbage til den kolde krig i 80'erne, hvor vi var bange her i Frederikshavn, for det vi garanterer var bombemål dengang med flådebasen. Ja, og det sker igen. Men når man gør det, så tror jeg også, det er fordi, at regeringen sådan set skal finde noget at give amerikanerne. Efter nederlaget i Afghanistan, så kan de jo ikke længere tilbyde amerikanerne at sætte kampfly og jægersoldater og sådan noget ind i krige rundt omkring i verden. Fordi amerikanerne vil ikke længere være med i at sætte tropper ind og føre krige på den måde. Og så efterspørger USA jo noget andet. Så nu skal vi betale meget mere til forsvaret, så forsvarsforliget kommer til at blive kæmpe dyrt. Og så vil de også lukke amerikanerne ind i Arktis til sygeladende med regeringspolitik. Men så kommer så det her oveni, som er lidt værre, end vi havde forestillet os. Og som jeg tror, rigtig mange mennesker vil kunne forstå, at det er simpelthen for meget, at man afgiver suverænitet. Hvis man lukker amerikanerne ind, så har de jo ikke tradition for, at de så går ud igen, hvis de først har oprettet baser og støttepunkter. Og hvis man kigger på de aftaler, der er lavet, for eksempel i Norge, så er det jo sådan, at de amerikanere, som kommer her, de kan ikke dømmes efter dansk lov. De skal dømmes efter amerikansk lov og er amerikanere. Så det bliver noget underligt noget, hvor det ikke er danskerne, der bestemmer, hvad man må og ikke må i Danmark. Og det tror vi, at det er der mange danskere, der ikke vil acceptere. Og det vil vi gerne prøve at vise. Så vi laver en demonstration på lørdag. Klokken 13:30, altså 13:30. På Rådhuspladsen. Og det er Aarhus mod krig og terror, der arrangerer, og vi har selvfølgelig mødeledere deroppe osv. Men det er jo i Folketinget, det skal vedtages, så vi prøver på at få
talere fra de partier, som sådan vil tale imod det i Folketinget, og der, hvor det bliver formentlig en folketingsmedlem fra Enhedslisten, og en taler også fra SF, som vi endnu ikke har fået navn på. De arbejder hårdt på at finde den rigtige. Og jeg tror, man skal se det her som en protest imod, at nu er regeringen gået for vidt ved at sige, nu vil vi lukke op for udstationering af amerikanske tropper og amerikansk materiel i Danmark. Og at det skal måske ses oveni, men ikke helt sammen med, at den sikkerhedspolitiske situation i øvrigt er anspændt. Og derfor så laver vi et mere favnende arrangement den 5. marts, hvor vi forholder os til trusselssituationen omkring Ukraine og konflikten mellem Rusland og Vesten, som udspiller sig ned igennem Europa. Og hvor vi prøver for det første jo at få noget oplysning, få noget at vide om, hvad det er, der sker, hvor vi har fået fat i en Ruslands ekspert, Jens Jørgen Nielsen, som vil fortælle os, hvad det er, der sker i Rusland og i Ukraine, og prøve at hjælpe os til, hvordan kan man forstå og tolke det, der sker, og hvad er det for nogle misforståelser, der kører, og hvordan kan man reagere relevant på det, hvordan bliver der igen reageret på det, vi reagerer på. Så det er en måde at blive klogere på, og så regner vi med samtidig at få nogle taler, en taler fra fagbevægelsen omkring, hvordan det her oprustning, hvor de nu vil til at bruge mange milliarder mere på forsvarsværdien, hvordan det kommer til at gå ud over alle de ting, vi ellers kunne have brugt penge til. Og tilsvarende regner vi med en taler fra miljøbevægelsen, fordi den her oprustning og krig, det er jo klimaødelæggende. Og igen, så er der jo god brug for de der oprustningsmilliarder til at lave en klimaindsats. Og så har vi til begge arrangementer, har vi jo allieret os med lokale kunstnere, som spiller og synger og gøjler. Så der bliver en stor oplevelse og en mulighed for at blive klogere, meget klogere, til vores arrangement den 5., som bliver sådan en større fredsevent. Og så bliver der mulighed for at komme af med sin protest over, at regeringen nu vil lukke op for fremmede tropper i Danmark i fredstid på lørdag. Ja, Carsten Andersen, det lyder som et væsentligt arrangement. Det er så et stykke tid til, og det jeg laver nu her på lørdag, det er vel for hurtigt at fortælle, at det er helt, helt galt med amerikanske soldater i Danmark. Ja. Jeg vil sige ja, og der er jo en stor harme over det. Altså siden Mette Frederiksen, hun gik på rejsemødet der og fortalte det, så er der rigtig mange, der har kontaktet mig og spurgt, hvad skal der ske, og nu må vi altså gøre noget. Og det er jo ikke kun i Aarhus mod krig og terror, vi oplever det. Det er over hele landet. Så det gærer rundt omkring, at folk de vil lave noget. Der bliver en fredsdemonstration i København på lørdag. Den 19. februar. Fra kl. 12, hvor de går fra mødes ved den amerikanske ambassade, og så går til Christiansborg, og hvor man også prøver at samle bredt med talere fra de kræfter, som er imod det her, og med paroler om, at vi ikke vil have amerikanske tropper og baser i Danmark, og at man i stedet for at køre en oprustningsspiral, skal indlede en afrustningsspiral. Så det er vi meget på linje med. Og jeg ved, der foregår overvejelser i Aalborg og i Esbjerg og masser af andre steder om, hvad kan man gøre, og hvordan kan man markere det her. Så jeg tror, der kommer til at ske noget i mange byer i løbet af de næste par uger. Ja, Carsten Andersen, det må jeg så se, men det, der påvirker mig, det er, at jeg har hørt for nylig, at
Belgien rent faktisk forsøgte at komme af med sine amerikanske atomvåben, der er udstationeret der for nogle år siden. Men det lykkedes ikke. Det vil sige, at vi må regne med, at hvis vi inviterer amerikanske tropper til Danmark, så er det for evigt. Nu kender vi jo ikke traktaten endnu, og den er forhåbentlig ikke lavet i det skjulte endnu. Men jeg tror også, at man skal forhindre det, fordi når man først har lukket dem ind, så bestemmer de erfaringsmæssigt selv, hvornår de har været her længe nok. Og det er jo, hvad det angår, ikke kun i Belgien, at de har haft problemer med, at der har parlamentet jo faktisk vedtaget, at de ikke vil have de amerikanske atomvåben, de vil have dem afviklet, men det sker ikke. Men det er der eksempler på mange andre steder fra, at når amerikanerne er der, så bestemmer de selv, hvor længe de vil være der, og hvilke vilkår de vil være der. Så vi skal ikke lukke op, vi skal ikke afgive suverænitet. Det må være danskerne, der skal bestemme, hvad der skal ske i Danmark, og det må være danskerne, der har ene ret på at opretholde lov og orden i Danmark. Ja, og vores demokrati, det må vi jo forsvare. Vi er jo selv med til at bestemme. Det skal ikke være amerikanerne, der bestemmer i Danmark. Så vi må møde op, kan jeg forstå, på lørdag i Aarhus og København. Du skal være velkommen, og I kunne også lave noget fra jer sammen. Ja, altså, det kunne være dejligt. Hvis der er nogen, der hører det her, så er jeg med på den. Men I kan ikke gøre det alene. Det er kort tid, men det kan være, at det bliver senere. Carsten Andersen, jeg er glad for at høre, at der sker noget. Uanset om man kan lide amerikanerne eller ej, så er det vigtigt, at vi for en debat om det her, for at vi kan bevare vores demokrati. Det gør man kun ved at bruge det. Ja, jeg vil lige sige en enkelt ting der, fordi jeg tror, det er vigtigt at sige det her. Det er ikke, fordi vi ikke kan lide amerikanerne. Faktisk så er vi dybt afhængige af amerikanerne. Nu er vi kommet ud af Afghanistan, og det gik godt nok af helvede til, men vi kom da endelig ud, det har vi peget på i lang tid. Men det var ikke dansk fredsbevægelse, der gjorde, at vi kom ud af Afghanistan. Det var den amerikanske fredsbevægelse. Det var amerikanerne, der ikke længere ville være med til, at de skulle bruge så mange milliarder og ofre så mange unge mennesker på den meningsløse krig. Og derfor tænker jeg, at det er meget vigtigt, at vi forstår og arbejder sammen med og støtte alle de fornuftige amerikanere. Og at vi ikke de er anti-amerikanske, fordi så mister vi faktisk muligheden for det samarbejde, som egentlig er det eneste, der kan stoppe amerikansk krigsførelse. Ja, det er du fuldstændig ret i, fordi jeg får en masse mails, og jeg får mange mails fra amerikanske fredsbevægelser, hvor der er en meget god debat, meget mere end i Danmark, så vi kan lære noget af amerikanerne også. Ja. Jeg er ikke andet, jeg håber, der kommer rigtig mange, og at vi sammen er med til at markere over for politikerne, at her er de gået for langt. Ja. Og så kan vi forhåbentlig begrænse skaden. Ja, vi skal lige høre, hvad var det nu? Vi er nogen, der er lidt gamle. Det er på lørdag. Klokken 13:30, altså 13:30. På Rådhuspladsen i Aarhus, og det er en protest, som siger nej til amerikansk militær i Danmark. Og det er med talere foreløbig fra SF og Enhedslisten. Jeg siger mange tak til Carsten Andersen for Aarhus for krig og terror. Tak. Hermed slut på interviewet med Carsten Andersen for Aarhus mod krig og terror om den demonstration, som man vil lave på lørdag 19. februar klokken 13:30, altså 13:30 på Rådhuspladsen. En tyver var flygtninge og freds Arne Hansen. Man kan finde yderligere oplysninger efterhånden på Aarhus mod krig og terrors Facebook-side og også her på flygtninge og freds netside med adressen
flygtninger og fred.dk og så klikker på Carsten Andersen. Hvis man er radiolytter, kan man også høre interview med Carsten Andersen som podcast på Flygtninger og Freds hjemmeside, flygtningerogfred.dk, som også kan tilgås fra mobilens podcast-apps og YouTube. Man søger bare på Flygtninger og Fred. På flygtningerogfred.dk kan man også finde yderligere oplysninger og opdatering om demonstrationen den 19. februar i Aarhus og København. Og man kan kommentere og spørge, og man kan tilmelde sig fremtidige udsendelser fra Flygtninger og Fred. Og man kan gå ind og høre masser andre gode udsendelser.